Hej folkens, og så er Rasmus og jeg tilbage med Resident Evil-serien. Vi har været på skiferie, og der har været en masse bøvl, så vi ikke er kommet videre, men vi er klar og tilbage. Naruto-serie også. Ja, jeg lavede lige en Naruto-serie. Yes, men I kan nok ikke høre Rasmus, fordi at min mikrofon er sådan lidt... Det sidder på et headset og sådan noget, men ellers så skiftes de bare til at snakke. Det vil sige, at jeg tager den her episode, og Rasmus tager næste. Nå, men jeg har faktisk ikke husket, hvad vi har nået i spillet, men vi skal vist bare videre. Prøv at trykke på map. Jo, map. Jo, vi kom ned i det der hus, hvor vi mistænkte en eller anden for at have boet her. Ja, der er en skorpion nu der. Men vi har jo ikke nogen skorpionnål nu, Rasmus. Det er jo fucking lort. Vi kan jo ikke åbne dem endnu. Men det kan være, at vi finder... Hvad er de andre? Det er en hvad? Er det en... Det er en... Det ligner... En udvidet fugl. Det ved jeg sgu ikke. Det er sådan en krav eller sådan noget. Åh, jeg hader den her lyd. Nå, jeg kan huske, vi gad ikke ned i kælderen sidst, så... Ja. Lad os gå ned i kælderen. Hvad har vi egentlig på os? Det ved jeg sgu ikke, det skal okay. Kniv, guns... Herbs. Nogle shotgun shells. Du kan lave en med liv, hvis det er. Nøj, lad os gøre det. Alright. Er I klar, drengene? Og pigerne? Hvis der er nogle piger, der ser med, jeg tvivler. Ej, der er nu. Åh, men Spider-Man, det er fucking Venom. Åh, det er en klam lyd, det her. Jeg kan bare høre mit eget... Nej, det lyder bare sådan sådan slasklyd. Ej, det er klamt. Kan jeg ikke få lys på den her gun? Hvad laver jeg? Nej, jeg tager åben om din psykofag. Han skal ikke gå helt rainbow style. Hvad var det? Fuck, jeg synes, jeg kunne høre noget. Ved du ikke, hvad rainbow er? Hvad er det, jeg kan høre? Åh! Hvad fuck er det der? Var det den der, du stødte ind i sidst? Det er altså fucking klar. Jeg kan ikke lide den. Kan man lige tige væk? Det ved jeg ikke. Skal vi skrive den? Jeg prøver, fordi jeg ved ikke, om den skal prøve. Det var den ikke. Hvorfor jer? Hvorfor dig? Nå, det er ikke fordi, de er så farlige. De dør ret hurtigt. I'm gonna tige bag. What the fuck? Nej, det er ikke det. Det ligner bare sådan, altså, hvis det hvad? Var en knogle, ikke også? Prøv at forestille dig, det bare var sådan bøde i det. Det er sådan bøde. Det ved jeg ikke, hvad fanden det er. Det er jo sådan Travis. Sådan noget. Nå, hun er låst. Der lå noget på bordet derovre. Og noget der og noget. Lige der. Ah. Gunpowder! Nå, vi kommer tilbage her senere, der er... Ah, der lå sådan... Hvad er det? Lå på bordet. Hvad fanden laver du? På bordet. Der er også noget herinde. Ja. Lad os kigge. Hvorfor kan jeg åbne den, når der ikke er noget tag? Dårligt spil. Nå, der. He caught the guy who keeps trying to escape. I locked him up in the leftmost incinerator. And he can take him out when he's ready. You know how to open the door, don't you? Just remember three... Handprint. Do what you want with this girl. What? Så tre A'er og et håndtryk. Prøv at åbne. Åh, der er et håndtryk. Der er et håndtryk der. Og Lara. Det er et A. Ja, så prøv at åbne. 3 A, ja, det må være dem først, tænker jeg. Og William, ja. Det er der står ikke, og så... Og han, eller Sean, ja. Og William. Og så... Det var et håndtryk. Skulle det være det, eller hvad? Og så prøv at kigge, om der er noget inde i, hvis noget er. Så prøv at åbne dem alle sammen. Dem alle sammen? Ja. Nå, Tamara, okay. 3 A'er og et håndtryk. Så det men der er jo A'er i dem alle sammen. Hvorfor ikke? Jamen så er det jo spørgsmålet, hvad for en det er. Kan man gætte sig til det på en eller anden måde? God, det kan jo keep trying to escape a lock. Det er vi left nu. Måske skal... hvis der er 2 A'er i en af navnene, gælder det ikke. De skal alle tre give 3 A'er. Der er 2 her nemlig. Lara. Måske skal vi lukke for hende så. Så prøv det. Er der kun et af i de to andre, eller der er William? Der er et af. Så er der Travis i den der, og så er der så... Okay, prøv at lukke dem ad. Det samme, så starte forfra. Tamara... Det er også... Det er to... Det er tre af, ja. Så tænker jeg... Et af. Mathias, han snakkede jo. To af.
3 af. Kan jeg åbne den nu? Det må vi lige komme tilbage. Nå, det kan vi, det har jeg sgu ikke lige hjerneaktivitet til. Men der er sikkert et eller andet derinde, siden din gud. Kan vi komme ind i workshoppen? Nej. Hvad er det her, mon? Jeg bliver seriøst fucking chokeret, hvis der er et eller andet derinde, der ikke skal være der. Åh, oh, kister. Eller hvad hedder det? Det er klamt, jeg kan ikke lide de her lyde. Ej, det lyder seriøst, som om der er en eller anden, der render op på loftet eller sådan noget. Det er DS4 window. Åh, scorpion key! Alright, så fik vi den også. Hvad er der i her? En herb? Er der noget her, vi kan tage? Hold, kan man komme ind her? Nej, ikke længere nu. Lad os prøve. Hvad kan der være hernede? En... Det er en snake. Det kommer vi ikke igennem. Ja, men vi fik den der scorpion key, så nu kan vi åbne den der dør. Er det der bare kød, eller hvad? I guess so. En lockpick! Og det er fucking klamt, det lyder som om de render derop. Det gør de sikkert også. Hold bare kæft, jeg vil ikke... Jeg skal ikke få den. Du skal bare fucking holde dig væk, da. Lut din luder! Fucking ed lut, mand. Smag min lut. Smag min lut. Kommer ikke det der Ronald var barn eller sådan noget? Jo. Skal du lade spille på min lut? Er det her, jeg kan komme igennem nu? Unlocked. Det var ikke sjovt, det der. Det slog han mig sgu ihjel af ham der. Rip. Alright, så er vi her igen. Han skal fucking ikke dræbe mig den her gang. Nå, det var ret let den her gang. Det var bare fordi vi var meget uheldige, Rasmus. Ja, vi fik ham et. Men vi har skorpionnøglen nu. Og jeg mener her i sidste episode, der var der en dør ovenpå, vi ikke kunne åbne. På grund af, vi havde jo ikke nøglen. Men jeg kan ikke lige huske vejen i huset, så nu. Se, der er skorpionnøglen her. Så trykker man vist bare på den, ikke? Jo. Alright, og så kom vi ud i stuen igen. Nå, så er der sådan en genvej nu. Ja, jeg tror ikke, vi kunne komme tilbage der, hvor vi kom fra. Og vi mangler to hoveder endnu. Man kunne bare gå ovenpå der. Til højre. Eller til venstre for. Oh. What? Løb. Vi er så fucking døde, mand. Løb. Og så bare ind af den der dør igen. Fuck. Kan han komme igennem her? Hvor blev jeg bange? Jeg kunne bare høre det. Jeg kunne ikke tage shotgunnen. Nej, selvfølgelig. Kan du ikke? Det kunne jeg sgu da sidst. Da han stod op på trappen. Vi er jo fyldt. Vi har ikke mere plads. Var det det? Det var derfor, at jeg spurgte dig om bussen. Nej, hvor blev jeg dårlig. Mit hjerte, mand. Lockpick. Men den kan vi faktisk bruge. Der er en lille kasse med lockpick herinde. Eller er han derude? Hvor har vi lockpick henne? Prøv at så combine. Nå, det kan vi også. Altså, det er jo har vi så fri? Ja, vi har fri. Fuck, han var klam, mand. Get the shotgun.
Jeg kunne bare høre den der stemme, han stod bare og talte. Yeah. Hvis jeg ikke havde haft lyd til, og han bare havde stået der. Fuck, jeg døde. Hello. Det er det, jeg har... Har jeg tænkt sig, hvad fanden? Hvorfor tryger den? Hvorfor bliver han bange? Gem. Vi skal have noget armor, vi skal videre ned i kælderen. Vil du gemme? Ja, selvfølgelig. Hvad er det for en af vores saves? Det er den her. Det er den der, for den er fra klokken 22 om aftenen. Alright, folks, der døde jeg nærmest lige der, mand. Der stod Jack bare, hvad fuck. Hvis han er herude, så får han flæk. Jeg havde faktisk glemt, at han bare gik rundt. Nej, tilbage igen. Hvorfor? Skorpion døren, som vi kunne. Jamen, han er sgu da derude stadigvæk. Du kan bare løbe, tænker jeg. Jamen, han får os jo. Man up. Go for it. Vi har glemt jo. Vi er så fucking flækket, mand. Vi er så flækket. Kan jeg også godt gå for, men sådan en længere tid. Han burde, jeg ved ikke, om du kan høre ham. Og du kan bare kigge op. Tror du, kan du kunne sidst, Rasmus, da vi løb, så spawner han automatisk, da vi gik et bestemt sted hen? Hvad hvis han spawner sig kun, da jeg står der, hvor jeg sigter nu? Jamen, så prøv. Og så bare gå op af den venstre trappe der. Til venstre, venstre. Ja. Og så bare kig derovre. Stop. Og så kig op på selve trappen. Jeg kan høre ham. Kan du? Fuck! Jo. Hold nu væk, din psykopat! Jeg fucking blukker bolden af dig. Jeg er skid, jeg kastrerer dit ansigt. Jeg kan ikke lide sådan noget, der er galt i min... Står han ikke der? Det var det ikke ham. Det var bare lægge igen. Du skal bare få ham ud, og så løbe forbi ham. Hurtigt. Ej, jeg kan høre, han går rundt, mand. Så prøv at crouch, så du kan se ham. Det tror jeg altså ikke, han kan. Lad os prøve at lukke op. Alright. Folk, jeg tror, vi smutter ned i kælderen, og så lader Jack gå lidt rundt i sit hus. Fordi det her er fucking klamt. As fuck. Det var vist her, vi kom fra, vi skulle ind. Nasty place. Nå nej, der var faktisk noget, vi skulle have gjort her før. Det glemte vi jo lige før, drengene og fjerne. Rasmus, vi glemte jo at vi skulle have åbnet den her ting. Hvad var det, vi blev enige om? Vi åbnede dem her, ikke? William. Men altså, hvad nu hvis du... Altså, det der prøver vi at sige, hvad nu hvis du prøver bare at lukke dem alle sammen, så kun... Altså, lukke dem alle sammen. Ja. Så kun tag Tamara og så hånden. Lad os prøve det. Tamara der. Og så hånden. Bare tre der, og så en. Rip. Jeg har en eller anden følelse af, at der er en af de der ting, der er derinde, men... Det var det, der stod. Ja, fordi han var fanget. Og grunden til, at jeg tænker, det er mest fordi, der er det her på den anden side. Så nu har jeg det ikke så godt med det. Nå. Let's kill it. Ja. Åh, det er den dag,
Jeg tror ikke, han er en af de slemme. Ja. Jeg tænker da... Altså, skulle du forestille dig at være flere af de der, eller hvad? Vi fik den, vi fik ham. Så er du gal, han er ulækker. Gå tilbage og se, om der faktisk var noget. Jeg håber, vi har fået noget, fordi... Eller om det kun bare var sådan et klamt monster. Det var så fucking kaldt klamt det der. Er det bare fordi, vi har skudt ham? Det tror jeg, ja. Nå, Dissection Room. Dissection. Og hvad er det nu, der er hernede? Ja, det er her. Det er længere nede. Oh. Skal vi længere ned? Det var vist her, vi skulle. Prøv bare at gøre det lidt mere quench. Nå, lad os se. Er der noget i badekarret? Nej. Er der noget i her? Ja. Oh fuck, der var en til. Havde du ikke godt poppet powder på dig? Jo, men nu skal vi lige have ham her ned. Alright. Ja, lad os kigge, om vi kunne lave noget. Combine. Yes, gør det. Sådan der, det var der altid noget. Skal der være alle? Åh, hvad var det for en lyd? Oh, fuck. Det er bare ikke så godt, hvis der er flere af de her tingester. Lut! Smag min lut! Smag lut, mand! Ad min lut! Ad lut din so! Ad lut din so! Ja, du skal fandme også have lut! Skal du smage pappas lut? Kom. Ja, ad lut, mand! Der var også to. Hvad fuck, mand? Der var voldt mange, jo! Okay. Vi cutter, eller vi stopper lige indtil der, at vi nede for det samme sted, tænker jeg. Ja, lad os gøre det. Hej folkens, og velkommen til episode 11 af Resident Evil. Rasmus, han er en lille dreng, som har brug for at spille computer, så nu har han fået lov at overtage. Nå, okay. Ja, Rasmus. Lille. Det er en stor dreng. Hvad var det? Og så har jeg brugt mine nerver for i dag, så. Nå, jeg har brugt Jack. Ja, Jack, han tog al min nervekapacitet. Prøv at se, jeg kan ikke engang udtale det. Men vi skal ind i The Old House, Cosmos. Er det? Det er det, vi skal. Search The Old House for The Serum. Okay. Nu skal jeg bare lige... Oh, fuck, har vi ikke noget armor til den? Nej, apparently not. What? Det er lige meget, du skal jo ikke skyde det. Eller skal det? Altid være sikker. The Resident Evil, Mads. Der er herb og en... Fuck, vi har meget gunpowder. Vi har bare intet det der... hvad er det nu, det hedder det der... Liquid ass. Ej. Så fjerner du bare pistolen, hey, eller hvad? Vi har jo... Repair... Nå jo, det glemte jeg lige at sige. Imens det var, vi ikke filmede, så fandt jeg et repair kit imellem trapperne herude. Kan vi repair den? Jamen, det er jo en broken handgun, så... Så kan du repair den, eller? I guess. Kan vi... What? Hvorfor kan man ikke se sig selv? det er sparet væk. Ja, eller nej, det er sikkert bare sådan, så du ikke ved, hvordan det er, han ser ud, eller sådan noget. Kom nu videre, Rasmus, vi skal... Jamen, jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan repair den. Hvad hvis du får en anden, der er mere værd at repair? Hvad med at repair the broken shotgun, hvis man kan repair? Der er ikke nogen. Nå, jo. Den var jo bedre, var den ikke? Den så ret sej ud, mens den virkede. Jo, det kan vi jo godt. Men er det nok? Kan du repair?
før den allerede? Ja, det altså, jeg ved det faktisk ikke. Skal vi prøve? Ja, det vil jeg gøre. Så vil vi klare den. Men så, ej for helvede. Vi har jo skud i den her. Ja, det er lige meget. Får man lige bare patronerne med? Nej, det tror jeg ikke. Så prøv at se, om vi kan fikse den. Fordi det er sådan en double barrel. Den er ikke den der. Jo. Prøv, det er den der. Tryk, og så tryk Reaper Kit. Ah. Haha. Fuck, den er mange skud. Ja, okay, så har vi fået en ny shotgun. Nice. Nice and done. 2-13, okay. Sygt nok. Og den bliver så bedre, den her, håber jeg. Ellers så har vi lavet den. Det håber jeg er kraftigt med os. Kan man ikke... Playtime nu? Men hvordan ved vi, hvad der er bedst? Det ved jeg ikke. Den, der kan skyde dobbelt, jeg tror, den er bedst. Altså, den her, den har jo kun to skud i sig. Og den der, den har fire. Men den her skyder to af gangen. Nej, den gør jeg. Forsøg. Ja, prøv se. Men jeg så håber, der er et skud. I forhold til, at vi er nødt til at reparere for at få fat i den, så er den sandsynligvis bedre. Ja. Okay. Vi lægger lige handgun. Men den er broken handgun, den er ikke også bedre. Jamen det må det jo være, tænker jeg, hvis shotgun er bedre, som vi tror, så. Altså, jeg ved det ikke. Altså, der er også den her Magnum, eller hvad vi kan kalde den her, herover. Den er bare fucking dyr. Nå. Let's get going. Hun sagde, at det var mors hus, og bare sådan, nej. Mors gamle hus. Ja, det vil sige. Kan man bare gå ind eller hvad? Ah, okay. Det var åbent. Er der ikke lys, eller hvad? Er det babyer, der hænger der? Okay. Det er baby dolls. What the fuck? Nej. Crates. Åh, oh, yes! Ja, yes, så er der ammo. Og... Ej! Healer, så er der. Liv. Nå, har vi ikke healet meget langsomt? Jeg synes, der ikke er lige så meget blod nu, som du var for 5 minutter siden. Jeg ved det ikke. What? Var det en fe? Hvad for? Ad, den ulækker. Ad, de ul. Fanden er det der? Kæmpe insekter. What, der er bare en Har vi fået en virus nu eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at den angreb os. Men den bliver størst. Fuck, det er ikke klamt. Ad lut, mand. Ad lut. Fucking lutlys. Ej, hvor er det klamt det her. Så ødelagt det er. Står du på væggen? She's upstairs, don't go up. Oh fuck! Når du gør en næs, eller hvad? Altså, det ville ikke være praktisk at have en flammekaster mod det der. Jeg tror ikke... Okay, fuck. Kan ikke bare... Jamen for helvede. Prøv bare at run igennem det. Ej, jeg dør jo skulle så. Sådan der. Fuck, okay. Fuck, jeg bruger mange skud. Fuck. Kan du bare løbe igennem de angriber, men det kunne godt overgå. Kan jeg ikke bare gå herind? Old Town House map, okay. Okay, der er sådan en ting. Der er noget med en elefant der.
Åh ja. Det er ligesom den der vi lavede tidligere, de der figurer. First aid med sådan der. Kim fluid. Burner grip. Jeg ved, det fylder ikke så meget. Kim fluid. Så laver jeg altså de pistol og ammo i stedet for. Der var sådan en god der med den der æderkop. Ja, ja, den... Jeg så det godt. Hvad så? Er det ikke Jack, eller er det en eller anden kendt bedre? Åh, oh, der har vi kisten igen. Lad os lægge den her ind. Det vil spare det, I guess. Nice, man. Ny backpack. Åh, oh, fuck, hvor fedt. Yes, man. Okay. Vi gemmer lige. Bare lige sådan, så jeg ikke skal til at klare det igen. Hvorfor er der bare sådan fucking lys over det hele? Ej, det... Fuck, det er ulækkert, det her. Så bare en sump? Jamen, altså bare lyden, det var sådan... Og så er der sådan insekter og sådan noget lyde. Mads, han kan jo ikke høre, desværre. Fuck dig. Sadly. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Bare sådan, I'm playing with a dip, man. I just played with a dip, man. Vi mangler en edderkop. Ja, vi mangler den der gamle figur. Fedt. Okay. Altså, fucking dræb dem jo. Ej, men så er han, der er ikke dem, der reload. De står stille i luften, hvis du venter længere. Det er sådan der. Sådan der. Okay, du havde ret, hvis de står stille, hvis du længere. Og de spærer sig lidt rundt, og så står de stille. De er ret easy på at komme ned. Hvor var det, vi kom fra? Og oh, solid few. Hvad kan vi med det? Nå, strong kim fluid. Eller hvad? Nej. Nå, flame rounds. What? Flame? Nå, selvfølgelig til flammekasteren. Og så, ja, og så fuel for the burner. Uden ild, ammo for the grenade launcher. Man kan få en grenade. Fuck, hvor sindssygt. Og så fuel for the burner. Okay, det er bare solid fuel og så noget ja, normalt kim fluid. Det kan vi ikke. Vi ikke. Og så er der strong. Ah, okay, så det nederste det er strong. Fordi det er enhanced gun ammo. Strong first aid med og så flame rounds. Okay. Ej, vil du bare klappe det der? Fuck, hvor det. Det er bare små edderkopper. Hvad fik jeg lige? Ah, nu så jeg ikke, hvad jeg fik. Prøv at gå hen og rør ved edderkoppen. Kan du ikke sætte din hånd på? Prøv at gå op til den også. Åh, shit. Okay, nej, det var dum idé, dum idé. Nå, de er aggressive. Først et minut. Nej, så sådan lavede det hele. Du er ikke engang en... Det var en, hvad det hedder... Jeg brugte en lockpick. Ja, ja. Der er altid sjældent ting. Prøv at kigge på dem igen. Ikke gå derover, men... Er der ikke nogen derinde, hvis du flækker dem? Jo, men... Du ved, det er jo sikkert bare flammekasteren, som du sagde. Ja, det er det. Okay, jeg vil låne lige. Here's Johnny. Oh fuck, jeg fik et chok. Det var bare de der, jeg fik bare et fucking stort chok. Nej, men det var bare fordi, at jeg havde ikke tænkt på, at det nok bare ville være de der dyr, der ville være der. Det er så hurtigt, de reagerede. Og det hjælper bare ikke en skide. Hvad var det, vi skal? Det er det, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Altså, nå jo, vi har sgu et map. Dining room, living room. Sådan der. Oh my god.
Nej, det gør ikke noget, tror jeg ikke. Gør det ikke? Jo, det gør det. Det gør det. Det gør det. Men det har jeg jo ikke noget at gøre med familien, har det? Jeg tænker, det bare... What? What? Hvad gjorde du? Der er bare... Det, du... Kaminen igen. Det er altid kaminen. Der er sådan secrets. Så vi har wasted alt armor og sådan noget, hvor vi bare kunne have gjort det. Vi... Oh, statuen. No more bullshit, Mia. I want some answers. I know. I know, you're right. And I always wanted to tell you. But I just... I can only remember a little and the rest is just gone. Dad, right? You mind if I borrow mommy for a little bit? I really mind. Don't stand there. Do something! Ethan, help! Det var han lige, eller hvad? Ja, han tog lige. Jeg ved ikke, om han bare eksperimenterede med hende, eller han bliver voldtaget. Han er bare en psycho. Okay, så det var faktisk meningen, at jeg skulle herned. Ja, okay. Alright. Nu har du statuen. Hey, en sikkerhøjn. Nå, selvfølgelig. Jeg fik jo den der statue i det der. Ja, så vi skal op og bruge den, tænker jeg. For jeg tror altså virkelig ikke, at jeg kan komme igennem der, uden det sådan går helt amok. Oh my god. Ja, okay. What? Kommer du igennem døren, eller hvad? Okay, så jeg kan i hvert fald ikke gå den vej, og jeg er fucked den vej. Hvorfor? Jagter hun os ikke? Hun lukker bare ind. Okay, jamen så skyder du der. De har meget ikke sagt, at skylder, man er herinde. Hej. Okay, shit. Less is more. Du skal nok ikke... Ja, sådan der, det er godt. Less is more, hvad fanden er. Jeg fik bare et achievement. Lad os bare sige dine hænder. Ad, de er helt insekt. Hvordan kan jeg kigge på dem? Ej, de er sådan helt... Er det fordi, du bliver stukket på at gå ind i lyset? Det gør også. Der er lys. Jeg gør det sådan her. Ej, åh! Øj, hvor ser det klart ud. Der er sådan blimmer og sådan noget på. Solid fuel igen. Nice. Var der ikke noget inde i kattelemmen? Eller katteboksen? Nej, det tjekkede. Det er der ikke. Det var også derfor, at jeg troede... Nej, det er der ikke. Men det, så fandt jeg bare den skuffe der i stedet her. Og jeg kan altså ikke lide, at der er åbent her. Jeg skal lave plan for som sort of flamethrower. Ah, ja der. Åh, så vi har ikke... Så vi har... Nej, åbenbart ikke. Jamen, den sagde også flamethrower part, eller... What? Nå, jeg er tilbage igen. Ja, nu kan du bruge din stenting. Stenfigur. Så her var faktisk bare den dør, der var... Det var den anden dør, okay. Oh god, moren er der. Hvor var hun? Hun er inde ved den der dør der. Kan du høre hende, eller hvad? Ja, så hun sagde, aha! Damn. Hvordan kommer jeg udenom de der? Hvor skal vi hen? Er hun inde ved edderkoppen eller hvad? Hvad det hedder? Jeg prøver lige hurtigt at gå den her vej. Bare lige sådan... hvad fanden? Nu tænker jeg bare lige, hvad fanden de skal gøre. Nej. Jo. Men hvordan... Jeg kan ikke komme forbi bi det der. Kan du bare flække den? Jo. Jo. Nå, okay. Det kunne godt. Ja. Nej. Har du ikke mere armor? Har jeg slet ikke mere? Fuck mit liv. Men de er jo også, hun er jo også død, tænker jeg, ligesom Jack sagde. Der var sådan en... what? Okay. Kan jeg bare åbne den? Ja, det kunne godt. Uden høb. Ej, høb. Okay, så det gør, at jeg kan lave ikke noget. Okay, fint. Ikke noget. Fuck, hvor klamt. Er hun ikke der? Ja, hvor er det? Fuck. Fuck. Hvad er det?
kan hun sgu da ikke. Fuck, man, fuck. Der er den jo låst. Fuck, hvor er det slemt, det her. Åh, oh, det er mig. Okay, Jeg tror, hun fandt dig. Det tror jeg også. Lockpick, okay. Hvad skal du have derfor? Øj, den er stor, den der. Jeg tror, det var en dame. Fuck, man. Åh, jeg har ikke noget fucking kæmfluid. Jeg prøver lige at tage sådan en her. Oh shit. Det er bare, du kan se, hvis der ligger et. For den lille smule wallhack, tror jeg. Men Rasmus? Ja, er der ikke et eller andet sted? Vent om. Der var sådan en på kortet, du kunne se. Hvad? Nå, der, ja. Den viser dig noget. Fuck dig, man. Gunpowder. Jamen for helvede. Nå. Ja, hvad? Altså. Jeg giver dig. Dalig møllet. Tror du, vi kan komme derhen? Hvor er det rigtigt? Den der svøv. Oh, nice. Og bønderne også. Og herb. Jeg får stadig ikke noget kæmfluid. Vi kan lave nothing at all. Ja, vi det godt. Vi bliver nødt til at stoppe her, tror jeg. Gør vi ikke, eller hvad? Jo, altså, der vi, bare... vi laver bare en ny episode. Vi har masser af episoder. Ja. Du slutter mig. Nå, ja. Folkens, tak fordi I er med. Rasmus spiller også næste episode, tænker jeg. Så vi ses i næste episode. Ha' det godt.